Erik Thommesens skulptur hedder Kvinde og er skåret i teaktræ i årene 1958-59. Det kan måske umiddelbart være svært at se, at skulpturen skulle forestille en kvinde. Hvor er hovedet, armene, benene? Hvor er kvinden? Det er i hvert fald ikke et portræt, vi har med at gøre. Skulpturen er ikke en nøjagtig, figurativ gengivelse af en bestemt kvinde. Erik Thommesen tager i stedet udgangspunkt i menneskeskikkelsen og i den menneskelige væren. Og han skildrer det, der er allervigtigst, det essentielle ved det at være menneske, nemlig at mennesket er oprejst. At mennesket står op, at mennesket rejser sig imod tyngdekraften og står som et søjle eller et træ. Ser man for eksempel et menneske på lang afstand, kan man ikke skelne hovedet, armene eller benene. Det første, man ser, og det første, hvorpå man erkender, at det er et menneske, man ser, er det lodrette, det almene og ikke det individuelle. Erik Thommesen var i de værker, han lavede i tiden efter 2. verdenskrig, meget inspireret af Astrid Noack. Og ser man skiftevis på Astrid Noacks skulpturer, f.eks. Stående kvinde og Erik Thommesens kvinde, kan man godt se lighederne. Begge skulpturer betoner det lodrette, det oprejste. Og begge er i bevægelse og dermed levende. Det kan man se af, at der hele vejen op gennem begge skulpturer er en række små forskydninger, bevægelser, der gør, at skulpturerne virker levende og til stede. De er ikke symmetriske og stive, men netop i bevægelse. Begge skulpturer handler ikke om et bestemt konkret menneske. De er ikke portrætter. Både Astrid Noack og Erik Thommesen søger i deres skulpturer udenom det individuelle og tidstypiske. I stedet udtrykker de noget alment og universelt om det at være menneske. Endelig tænker begge heller ikke i ydre effekter eller dekoration. Det er formen, rytmen og bevægelsen i skulpturen, der er væsentlig.